Godmorgen alle sammen og velkommen til den her vlog. Det er den første gråværsdag på hele turen. Og det regner også, jeg ved ikke om man kan se det. I dag der har vi sidste dag i Xanadu, som byen hedder. Vi skal til Beijing, og vi skal se den kinesiske mur i dag. Så det er ikke så fedt, det regner. Her står vi så på vej op mod det største bygningsværk, mennesket nogensinde har skabt. Den kinesiske mur. Så er vi rigtig nok på den kinesiske mur. Kæft, den er stor. Den er 6.000 kilometer. Det er vildt. Er det ikke vildt? Det er meget vildt. Det er meget vildt. Så er der kirsebærtræer. Smukke kirsebærtræer. Fridtjof, hvad synes du om turen op? Rigtig god. Thank you. Can you meet me together? Together. Okay. Thank you. Bye. Bye. Kina elsker dig, Fridtjof. Så er vi kommet ned fra muren. Det tog lidt tid, fordi alle ville have et billede med Fridtjof. Hvad er Fridtjof, hvad vi skal? Vi skal have Beijings gader. Er det rigtigt? Det er rigtigt. Eller noget fod, han kan køre i. Jeg har heller ikke nogen... Du sagde... Jeg har ikke nogen småmønter, Fili. Så er vi lige kommet i en butik. Og... Jeg har fået nye sko. For de gamle, de var rigtig hullede. Så har vi fået nye. Vi er tilbage til hotellet for at spise her. Og så mødte vi så vores gode ven. Bakke. Han er fra fingeren. Det er Bakke. Hey Bakke, say hey to the camera. Hello. Hi everybody. Good day, good day. Bakke, han er nice. Vi er nu færdige med at spise, og jeg siger godnat herfra. Farvel. Godmorgen alle sammen, og velkommen. Lige nu, der går vi i Hutongerne. Det er sådan et boligkvarter i Beijing. Eller nogle slags huse i Beijing. Hvad er det helt præcist? Det er Hutongerne, det er et boligkvarter. Så havde jeg ret første omgang. Det der ser lidt underligt ud, må jeg sige. Er det ærter der i, eller? Det kunne virkelig være ulækkert, hvis der er ærter i. Så Nej, jeg tror det var wasabi. ja, ellers havde kineserne fuldstændig ødelagt begrebet kage. Nu er vi så på den himmelske fredsplads. Det er den største plads i verden. Hele Københavns befolkning kan være på den. 1 million mennesker, det er sgu mange mennesker. Det kører til nationalsangen, springvandene. Ja, deroppe der har vi så Nationalmuseet. Deroppe parlamentet. Det er den forbudte by. Let's go to the Forbidden City. Så vi kigger her til venstre. Forbudte by. Der skulle jeg så sige, at det var 9.999 rum derinde. Og 999 bygninger. Det er kun 9. Flotte farver. Vi har rød, vi har gul, pink, blå. Det er det farve, vi har. Der har lige været bade. Hvad fanden har du gjort? Hvad fanden er det, du laver, når du gør hele dit hår? Du stikker hovedet ind i et sprinkler, altså hvad du regnet med. Hvis det er grineren, så gør jeg det. Hvad laver vi lige nu, Fridtjof? Vi skal finde pandaer. Yes, Pandajagten er sat ind. Sådan en virkelig kinesisk idyl her. Står der sådan en gadelampe derovre og ødelægger hele billedet. Dumme gadelampe går væk. Så nogle misser har vi et godt forhold med på ferien. Cute. Det her, det er sådan virkelig kinesisk. Vi har også de der tage, skrå tage. Og kirsebærtræer. Hvor er de smukke. Smukke kirsebærtræer.
cool gård. Jeg spiser jelly beans. Vi fandt ikke nogen pandaer, men vi fandt en kat. En sød kat. Den fandt vi 2 gange. Nu er Fridtjof blevet en kvindelig kaptajn. Først var kejseren. Så er vi simpelthen ude i en pagodebåd. Og så går det bare ud af. Kan du klare det, Fridtjof? Og det er dejligt med is. Og bare sidde og slappe af med fødderne, ikke? Så har vi også fået is. Glemte jeg at sige. Dejligt. Så kører vi så i en taxa. Og vi nåede desværre ikke ind i den forbudte by, fordi vi kom til at gå ind i en park i stedet for. Og så spørger jeg sikkert, hvordan kan det overhovedet lade sig gøre? Og det ved jeg heller ikke selv, men det gjorde vi altså. Så nåede vi det ikke. Så har Fridtjof fået en sukkerhest, og den er jeg glad for. Er det rigtigt, fru? Jo. Det var vildt. Der var rigtig fest i Beijing her. Man kan stadig høre musikken i baggrunden.